Stiller du egentlig på den der guitar? Nej. Jo. Det der Marie, det er ikke? Hun knalder jeg med. Seriøst? Mm. Hun er jo sygt lækker. Lige jeg mødte dig, der var jeg så tæt på at rive et år ud af kalenderen mig til udrejse. Slikker du mig, Klasse? Slik mig. Småskab er flyttet sammen. Selvom jeg synes godt nok, hun har mange ting, altså. Kan du se, jeg har rykket rundt? Ja, så fint. Vil du gerne have kød i? I lasagnen? Synes ikke, det er lidt ulækkert af den der film, så? Hvad var den sidste CD, du hørte? Det kan jeg ikke lige huske. Så hvis du ikke hører dem, så kunne vi jo putte dem i en kasse og putte dem ned i kælderen. Jeg hører dem. Nå, men det kan du tænke over, ikke? Hvis du nu skiller tallerkenerne lidt ad, så bliver de faktisk rene, når man vasker dem. De sælger ting. Du har altid været vildt glad for din CD-samling. Jeg hører plader nu, ikke? 10 kroner for CD'erne, det sagde jeg. Det er det første af 5. Enten så kan man blive, og så må man kæmpe, eller så må man bare skrive. Du er ikke glad i det forhold. Altså, hvad fanden er det, jeg går galt? Rasmus. Hvad er der galt? Jeg kan ikke mærke mig selv mere i det her. Er du bange for mig? Hvad? Du kunne starte med at droppe lige en fedtmål, hver gang jeg taler til dig. Ja. Så der ikke er plads til mig. Hvorfor kan du ikke bare være dig selv? Jeg føler, at jeg er druknet. Hvad er der galt? Jeg tror også bare, det er dig, der er blevet sart. Jeg kan virkelig godt lide dig. Altså, hallo. Du skal ikke røre på mig. Alt bliver okay. Det er kun kvinder for helvede. Jeg kan også virkelig godt lide dig.